Så jeg startede med, at jeg har lavet en rapport om hedder byen som dagligstue, om hvordan man laver offentlige pladser, hvor der er socialt udsatte, sammen med nogle der Hausenberg og Spektrum Arkitekter. Og der skulle jeg lave feltarbejde på Enghave Plads, og der gik det jo så sådan rigtig op for mig, at der skulle være en metro, og dermed også, at de øldrikker, som jeg var nede i interview og sådan noget, de skulle smides væk, at de skulle væk derfra. For os i lokaludvalget starter det her jo med, at vi, at vi finder ud af, at metrostationen ikke skal være på Tove Ditlevsens plads, men i stedet for på Enghave Plads. Jamen det startede jo med, at vi lavede rapporten sammen med Hausenberg og Kenneth omkring socialt udsatte i byens rum. Og da vi var ved at være færdige med det, og havde lavet 17 anbefalinger til bedre byrum for socialt udsatte, så kom Kenneth og introducerede os for projektet på Enghave Plads, og spurgte, om vi ville være med til at virkeliggøre nogle af de anbefalinger, vi selv havde været med til at formulere. Og jeg havde så lyst til at prøve at lave et, ligesom tage min egen medicin for den rapport, altså på, hvordan man skulle gøre det, og prøve det af i praksis. Fordi det er meget sådan, jeg arbejder som kunstner, netop ved at prøve at eksperimentere med, hvordan kunsten kan bidrage til samfundet i forhold til nogle konkrete situationer. Grunden til, at jeg overhovedet kom med på Enghave Miniplads-projektet, det er på grund af, at jeg kender Jorden fra Spektrum Arkitekter. Vi har gået på skole sammen, og hun ringede for at høre, om jeg havde lyst til at være med. Fordi at hun vidste, at jeg havde lavet brugerinvolvering, eller havde brugt brugerinvolvering i mine projekter. Det er enormt grænseoverskridende at gå ind til sådan en gruppe mennesker. Det tror jeg er en af de væsentligste årsager til, at de ikke bliver inddraget særlig meget, særlig tit. Så jeg var ret nervøs, og til sidst fik jeg så min krop til at gå derover. Ja, vi er jo bunden af systemet et eller andet sted, ikke? Men ikke navnet nævnt eller noget som helst, men det er bare sådan hernede, man står der og mangler 2 kroner, eller jamen så, selvom folk de har en krone på lommen, så er der 2 med en krone på lommen, der stemmer sammen, og så får du 2 kroner og sådan noget. Altså, der er et fantastisk sammenhold, som ikke lader sig beskrive andre steder. Altså. Enghave Plads er den sidste bastion, men hvor der er en fantastisk selvjustits, der er et sammenhold, der er generelt set, så er det jo et enormt positivt sted at være. Altså. Ja, så jeg spørger dem så om de kunne have lyst til, at jeg hjalp dem med at finde et sted, de kunne være, og sådan noget, og det var de positive overfor. Og så i samme periode der finder jeg så ud af, at Vesterbro Lokaludvalg også har en strategi om at gerne vil hjælpe dem i forbindelse med metrobyggeriet og finde et andet sted til dem. Og da vi så har, da vi har skrevet vores bydelsplan og ligesom begynder at sige, hvad gør vi så ved det? Så sker der faktisk det samtidig, at Ken Balfelt henvender sig og siger, at han synes, der er et problem hernede på Enghave Plads, om ikke vi kunne tænke os at være med til at finansiere det. Og der har vi jo så siger vi, jo, lad os da prøve at slå pjalterne sammen. Og jeg går ned til dem, snakker med dem og spørger, hvor de godt kunne tænke sig at være, og om de kunne have lyst til at gå en tur, hvor vi kigger på de forskellige steder. Så det aftaler så med dem. Det er så anden gang, jeg kommer derned. Altså udgangspunktet, dengang vi startede med det her, var jo for os, at vi ville ned og spørge dem dernede, hvor de godt ville hen, dem der nu kommer der hver dag på. Og så kommer vi så tredje gang derned, hvor vi så med lokaludvalget og en fra kommunen, vi har fået kontakt til, der sidder i deres kvarterløsteafdeling. Der går vi en tur, og de er sådan rimelig klare på, at de vil godt være oppe i Hundelufterparken oppe i Enghavevej, skaterbanen, der hvor de nu er blevet etableret. Fordi at der er nogle steder, de ikke kan være. Det er noget med nogle hashmarkeder og hvem der sidder på de steder og sådan noget. Der er nogle steder, hvor for eksempel Tove Ditlevsens plads, hvor de har været før, hvor beboerne samler underskrifter ind, de bliver smidt væk. Så vi tager så det med os og spørger kommunen om lov til det. Og det er så Center for Park og Natur. Og det efter nogle snakke frem og tilbage, og sådan noget, så får vi så lov til det. Den vigtigste motivation for dem, for at vi skulle være i Hundelufterparken, var, at det var det sted, hvor de forstyrrede mindst naboerne.
Det var noget, der lå meget på scene. At de ved godt, de spiller lidt højt musik og snakker lidt højt, og der er et skænderi hister her og sådan noget. Så de er meget, sådan, de er meget betænkelige over for naboerne. Det er rart at komme ned og føle sig passet på og respekteret. Fordi vi respekterer sgu alle, der kommer herned. Og så er det uanset, om det er os på pladsen, eller om det er folk udefra kommende. Om det er en mor med sin barnevogn og sådan noget. Jamen, hun har også rigtig meget lov til at komme. Men, altså. Og de to gamle pensionister, der har lyst til at sætte sig på bænken og nyde efterårets sidste solskin og sådan noget, er også velkomne. Altså, det er jo sådan en mangfoldighed af leben. Og vi gør det bare på et lidt mindre budget. Og når vi tager øldrikkerne, som på Enghave Plads jo arbejder med, så det her så bliver utrolig interessant, er, at de er jo superbrugere. Vi har jo det begreb fra, når en Nokia skal udvikle en eller anden telefon, så har de nogle mennesker, der er superbrugere på at bruge mobiltelefon, så får de testet dem hos dem først. De her øldrikker, socialt udsatte, bumserne, alkoholikerne, hvad vi nu kalder dem, de er jo superbrugere på det offentlige rum. De sidder der 24/7, året rundt, alle ugens dage, på alle mulige tidspunkter, alle mulige situationer, alle mulige vejr. Så de kender det der offentlige rum, og de pladser, og de mennesker, der kommer der, og de forhold, der er, og de betingelser, der er under, og så videre. Og det, der så har været, det, der så er min opgave, det er så det, som jeg er god til som kunstner, ligesom der er nogen, der er god til at bruge et bestemt materiale og sådan noget, så jeg er god til at snakke med folk, og ligesom være en platform, eller facilitere, at de kan komme på banen og oversætte det, de siger, og den forståelse, de har af tingene, til nogle fysiske former, og være med til at formidle eller oversætte det, de siger, til at jeg enten selv eller sammen med nogle andre kunstnere eller arkitekter kan skabe nogle fysiske former, der kan akkommodere de ønsker, de så har. Altså det, som vi skal i dag, er, at vi skal prøve at få en idé om, hvordan I godt kunne tænke det nye møblement, som vi kalder, skal være. Bænke, pavillon, pissoir, bål, springvand, hvad fanden skal der være, sådan, og hvordan skal det se ud. Så vi har taget en masse billeder med af alt muligt andet, som I kan kigge på. Og så kan ske simpelthen bare sidde og kigge på det og vælge, hvad for noget I godt kan lide, og hvad for noget, der fungerer. Og så startede det jo med en ret omfattende bruger involveringsproces, hvor vi sammen med Kenneth fandt en hel masse billeder af bænke og borde og overdækninger og bålpladser. Springvand. Ja. Og så stod vi med vores laptop nede på Enghave Plads under kastanjetræet, da det stadig var der, og viste alle de her billeder. Og så prøvede vi at få en hel masse kommentarer fra brugerne om, hvad de kunne lide og hvad de ikke kunne lide, og hvordan de kunne forestille sig, at deres nye sted skulle være. De var utrolig skarpe på, den der fungerer ikke, den der fungerer, den der er interessant at se på, men den kommer ikke til at holde. Der skal ryglæn på, der skal det ene og det andet og sådan noget. De var utrolig klare, det var en utrolig klar brief, vi fik, kan man sige, fra den workshop på halvanden time. Efter vi har haft workshoppen og fået briefen fra øldrikkerne der på, hvordan det skulle være, og hvilken stil det skulle være, og hvad det var, hvilke møbler de skulle have og sådan noget, så gik vi så i gang med at tegne sammen med arkitekterne, med Spektrum Arkitekter. Og da vi så var nået et stykke vej, så blev det sådan klart for os, at vi nu havde inddraget øldrikkerne ret meget i processen jo, men at der også var alle mulige andre brugere, og vi ønskede også, at der skulle være alle mulige andre brugere indover. Så derfor holdt vi et borgermøde, indkaldt til et borgermøde via lokaludvalget, og der kom så 40-50 mennesker, hvilket var lidt overvældende, men ret fedt. Og på det møde, der fik vi præsenteret sådan de første tegninger af, hvordan det kunne være og sådan noget. Det synes folk egentlig var meget fint. Og det, der også var ret interessant, synes jeg, var, at de havde et ret nuanceret syn på tingene. Der kom for eksempel nogle hundeejere, hvis park vi nu var ved at indtage nogle øldrikker og sådan noget. Og selvom vi sagde, at formålet med det var, at der skulle være samme eksistens, så troede de ikke rigtigt på det. Det har ikke været vores interesse at lave kolonisering og ligesom at overtage det, så nogle andre skulle ud. Det har været, at hele Enghave Plads bliver meget mindre på grund af metrobyggeriet, og derfor må vi ligesom alle sammen være på et mindre areal, og så må vi lave samme eksistens der. Ja, så var vores opgave jo også lidt det, og så også omsætte det, de så sagde. Fordi et er jo, at man har nogle mennesker, der sådan siger, at vi ønsker os en bænk med ryglæn, og vi ønsker os en overdækning.
Men der er det jo også sådan arkitektens arbejde, og så finde ud af, hvad er det egentlig, der er det vigtige ved det? Fordi behøver det at være lige præcis det, de kan se for sig? Eller er det bare nogle vigtige elementer? Det vigtige er, at det ikke kan gå i stykker, og det vigtige er, at de ikke falder ned, når de er meget fulde eller et eller andet. Altså, så det er ligesom det. Og så den anden del af det, det var jo det her store ønske om, at det skulle være et sted for samme eksistens. Det var utrolig vigtigt, at vi på den ene side hørte, hvad brugerne sagde, og levede op til det med den nye plads, men vi skulle samtidig også lave et sted, der ikke var ekskluderende for andre brugergrupper. På et tidspunkt havde jeg det sådan, at jeg synes ikke rigtigt, det fungerede i forhold til, hvordan arkitekterne forløb var. Fordi at det var meningen, at vi skulle have øldrikkerne og mig og Vesterbro Lokaludvalg og, sådan noget, og andre beboere, byhaven og sådan noget, med i processen, sådan, så det ligesom blev et fælles udsagn, der kom. Der fik vi så en mere åben proces, sådan en cirkulær proces, hvor vi ligesom kunne få de forskellige parter med undervejs og ligesom gøre det til en mere fælles projekt og tegne det frem for, at det var noget, nogen gjorde, og nogen andre gjorde noget andet og sådan noget. Da vi så havde en tegning, og synes nu var vi sådan rimelig langt og sådan noget, besluttede, hvordan det skulle være, og vi skulle have lavet den her 45 meter lange bænk, der gik sådan lidt som en tretal. Og der har vi så også været i kontakt med kommunen del gange jo, og spurgt ligesom, hvad de kunne bidrage med, og de sagde, at de havde ikke nogen penge, men vi kunne få forskellige materialer. Materialer som fra Københavns Kommune, som ligger et sted, som vi godt måtte bruge. Og der så vi så på et af de der billeder en hel masse af de der gamle bænke liggende, ja, oven i hinanden, og på det tidspunkt var vi faktisk ret bekymret for økonomien, og vi havde tegnet nogle betonbænke, tror jeg, som vi måske også havde vist dem allerede, som vi var okay glade for, men vi kunne godt se, at det kommer til at være besværligt at lave, og økonomisk bliver det også svært at holde, og da vi så de der bænke, så tænkte vi, men det kan godt være, at de er fuldstændig slidt, og det træ er rådent osv., men stadigvæk kunne vi spare enormt meget ved bare at genbruge de der profiler. Det var sådan den første konkrete arbejdshandling, var at vi stemlede folk sammen og sagde, at vi kommer på tirsdag kl. 10, og så skal vi ud og skille nogle bænke ad, fordi så ville vi så bruge de her metalstativer, der var under til at lave, til at sætte sammen til noget nyt træ til bænkene. Så det var rigtig spændende og sjovt at være ude og stå med kæmpe store vinkelsliber, og alle gav bare en hånd. De var simpelthen bare helt tændte. Det var en helt fantastisk begyndelse på sådan et stort fællesskab, og vi fik skabt noget sammen og sådan noget. Så det gav en rigtig god opstart på selve byggeprojektet. Så gik vi jo i gang med at bygge bænkene, og det var lige da vinteren satte ind, så vi måtte lægge isoleringsmåtter ud, og der hvor vi havde lagt dem forkert, jamen der måtte vi jo simpelthen hakke jorden op med en økse, fordi det var blevet så hårdt. Så det var lidt et kapløb med tiden. Men folk er der, og de hjælper til. Mange af dem. Og det lykkedes os så at få de første 15-20 meter af den ene bænk, og så den anden lille runde bænk. For de betonklodser af jorden, få metalstativerne sat på, og vi får rejst pergolaen og får lavet lidt overdækning, og så med frosne fingre efter 14 dages hårdt arbejde og sådan noget, så kan vi så ånde lidt op, fordi nu har vi ligesom etableret platformen for et sted, de kan være vinteren over. Og altså, jeg vil sige, at kommunen var jo helt fantastiske til at hjælpe, fordi vi fik lov til at få de her forskellige ting. Og jo mere de oplevede, hvor entusiastiske brugerne var, og hvor meget de gik ind for sagen, jo mere goodwill, synes jeg også, vi fik. Det, jeg har prøvet på at skabe, er en situation, hvor vi ligesom har en fælles arbejdsplatform med øldrikkerne som gruppe, at det ikke er os, der er de ressourcestærke, og dem, der er, ligesom, der er brugeren, vi går ned og spørger og sådan noget. Det har jeg ikke ønsket. Det skulle vi have på en fælles platform. Og et eksempel på det var, at på et tidspunkt, hvor vi ligesom er defineret, at vi godt ville lave pissoir, vi ville godt lave en bålplads, vi ville godt have et springvand, vi ville godt have en vandpost, vi ville godt have belysning osv. Der tog vi det til kommunen og spurgte om med de ting og sådan noget, og de var bare sådan, I kan ikke få pissoir, I kan ikke få bålplads, I kan ikke få vandpost, I kan ikke få belysning osv. Så i stedet for, at vi så som ressourcestærke mennesker besluttede, hvad vi så skulle gøre ved det, så tog vi det ned på pladsen sammen med øldrikkerne og sagde, vi har fået de her ting at vide, vi må ikke det ene, vi må ikke det andet. Hvad skal vi gøre, hvad skal vi stille op? Og så stod vi så som gruppe, og så besluttede vi så sammen, hvad vi skulle gøre. Og det, der var interessant, var, at
leveret argumenterne for, hvorfor de skulle have længere. De sagde simpelthen, at vi skal prioritere pissoire. Hvis ikke vi får et pissoire, så pisser vi i bussen, så kommer der til at stinke, det bliver et ulækkert sted. Det kan vi godt leve med, men så kommer der ikke andre. Og så det her, de her fine tanker, vi tilsammen har om projektet med samme eksistens, med hundeejerne, med alle mulige andre, der skal komme og grille og sådan noget, det kommer ikke til at fungere og spille. Efter at have bygget pergola og det halve af bænken, så stoppede projektet, fordi at det blev jul, og det blev simpelthen for koldt. Og så holdt vi pause helt ind til maj faktisk. Så indtil da, jamen, der holdt vi stadigvæk møder og fik snakket om jamen, alle de her justeringer, der skulle ske. For eksempel, at brugerne i løbet af 0,5 havde sat meget grimme plastikpresenninger op på bagsiden af pergolaen for at få ly. Og vi havde i virkeligheden tænkt os, at der skulle nogle planter, der skulle vokse op og give det ly, både for indsyn, men også sådan værly. Men det var simpelthen ikke godt nok. Og det måtte vi jo tage til efterretning og sige, at det nytter ikke noget, at vi har tænkt, at der skal være en plantevæg, hvis det, de har brug for, det er noget helt andet. Altså i forhold til pergolaen eller overdækningen, der var det også så fint at se, at altså på et tidspunkt, fordi det foregik også i faser, helt det der altså udførelsesprocessen, hvor et på et tidspunkt havde Sigurd og Peter så bygget trækonstruktionen, og der var nogle af de der lægter eller søjler eller stolpe, som stak op over konstruktionen, og de var bare ligesom ikke blevet skåret til på det tidspunkt. Og så begyndte brugerne selv at skære dem ud til sådan nogle fine træudsnit, hvilket også var fantastisk at se, ikke? Det var bare sådan, om det var sådan en fantastisk løsning egentlig på de der ender. Det der med, at vi har bygget og rørt ved alt, hvad der ligesom er på den plads, sammen som gruppe, giver en fantastisk følelse. Fantastisk følelse af nærvær og sanselighed og forståelse for tingene, og kærlighed til det sted. Ja, jeg har været med ud og skære i gamle bænke og for at få ting til at bygge af. Ja, det har været meget sjovt. Det samme, der skete med brostenene, hvor vi egentlig også bare havde tegnet den her måde, det sådan skulle slynge sig langs bænken. Og de var også bare startet den ene ende helt sirligt. Og så efterhånden, som de havde fået godt styr på at lægge de der sten, så begyndte de også at måske kede sig lidt og synes, at nu skulle der ske noget. Og så begyndte der jo at opstå en variation, og der kom, jeg ved ikke, om det var en midgårdsorm eller hvad det var. Og der var sådan forskellige ting fra den nordiske mytologi, der lige pludselig begyndte at blive flettet ind i den der sti. Og det var bare et rigtig godt eksempel på den der altså, indlevelse i det og interesse for at præge stedet, og som så netop ender med meget, meget stor grad af ejerskabsfølelse, som de helt klart har fået dernede, vi selv har fået lov at netop gribe ind i designet. Og altså den måde, det projektet kunne lade sig gøre på rent økonomisk, er, at dels så har jeg søgt nogle penge fra Kunststyrelsen, som jeg har fået med, og så har Vesterbro Lokaludvalg faktisk i tre omgange givet penge til projektet. Og så har vi så haft NCC, som var entreprenør på metropladsen der, har hjulpet med utrolig mange ting. Dels har vi fået nogle materialer, og de har kommet med en gravko, og de har kommet med noget grus, og de har hjulpet os med isoleringsmåtte, og alle mulige ting har de hjulpet os med. Og så har det her Center for Park og Natur der har kommet med en masse ting, materialer, vi kunne få. Vi har kunne få brugsten, vi skulle selv ud og sortere dem. Men vi fik en masse brugsten og succesten, og vi har fået nogle bænke, som vi har skilt ad og brugt, og så videre. Så på den måde har det været sådan en sammenstykning af alle mulige, der har hjulpet. Ligesom også Tove Ditlevsens skole har lånt os et rum, hvor vi kunne opbevare vores ting undervejs, alle vores byggematerialer og sådan noget, og vi har lånt stiger af dem, og vi har lånt strøm fra børnehaven, transformeren og sådan noget undervejs. Så det har været sådan en samsurium med alle mulige kræfter, der ligesom er sat sammen. Men man kan sige, dem som egentlig er skadeforvoldere, det er et ord, som metroselskabet selv bruger. De har ikke spyttet noget i kassen og har hjulpet til overhovedet. Center for Byggeri og Anlæg, som er dem, der har bestilt metroen, har ikke bidraget med noget. Og Socialforvaltningen har sådan set heller ikke, som er dem, der ligesom, man siger, har klienterne, eller at dem, der måske burde hjælpe nogle folk, der er presset. Så det har været alle mulige andre steder, at midlerne er kommet fra. Det, vi fandt ud af, da vi lavede rapporten, var blandt andet, at der har været flere kommuner, der sådan tænker, at den måde, man kan løse et problem, hvis man ser det som et problem, at der er nogen, der sidder på en bænk og drikker nogle øl. Der er nogen, der har forsøgt det, men så har vi bare ikke de her bænke stående. Så fjerner vi bænkene, fordi så fjerner vi også de her mennesker. Det har man gjort flere steder. Det har man blandt andet også gjort i Odense. Og der har man så lært efterhånden årenes løb, at nej, det fjerner faktisk ikke problemet. Det flytter bare problemet.
Og der er de så gået hele vejen og sagt, okay, så skal vi måske placere nogle bænke igen, men så skal vi så finde ud af, hvor de skal placeres. Og det har så stoppet den så lidt der, fordi hvordan finder man så ud af det? Og det er noget af det, vi har kigget på i rapporten, og som også, jeg synes, vi har brugt her. Altså det er det der med, at man går ud og møder personerne direkte, som det handler om. Det har der jo ikke været kutume for tidligere. Det gør man jo ikke i kommunen. Man sætter sig jo ikke på bænken og snakker med folk om, jamen, hvor vil du gerne have en bænk? Hvor vil du gerne drikke din øl? Altså. Så det, jeg håber, der kommer ud af den her proces, er, at kommuner kan få og planlægge arkitekter, kan få et redskab til, hvordan man kan lave pladser, hvor der er socialt udsatte, og få det til at fungere. Altså det, at man kan inddrage dem, at de rent faktisk er superbrugere, at de kan have en masse at bidrage med i forhold til at forståelsen af deres egen kontekst, og de også rent faktisk kan arbejde og kan deltage i det. Det er jo nok det, at jeg synes, der er det allermest positive, når jeg sådan kommer, det er at se, hvor godt de passer på det arbejde, de selv også har været med til, men at alle giver en hånd. Alle går rundt med og samler skodder og kapsler og flasker. Og, altså jeg tror, det er den reneste park, der næsten er i København, fordi den bliver jo revet 3 gange om dagen mindst. Jeg synes jo, folk har en stemme, og det gode ved den her proces, altså med alle de mennesker, der har været med til at lave noget dernede, har jo også været, at det viser, at hvis man tager andre mennesker alvorligt, så kan man også godt selv blive taget alvorligt, og man kan. Og så er det der lokale demokrati og medindflydelse er sgu ikke sværere, end at man tager hinanden alvorligt, og så flytter man på tingene. Og så kan man sige, at jeg forlader jo projektet, som jeg har gjort med mange andre projekter, med meget fyldt med kærlighed og med fællesskab. For det har jeg oplevet, at der opstår i de her projekter, så det er med mange kære minder, og det tror jeg sådan er meget gensidigt, at vi er gået noget igennem sammen, der har betydet noget, der virkelig har betydet noget for os, at vi begge parter, både mig og de andre, er blevet produceret. Den næste ting er selvfølgelig, at brugerne er så glade for det. Fordi jeg har jo fået en helt ny venneflok. Og det er jo fantastisk altid at blive mødt med kæmpe godt humør, og få at vide, nu er der sket det, og nu har vi gjort det, og nu vi har de og de idéer med det. Det kan godt være, at det tager lang tid for dem at få gennemført idéerne, men det, at de har nogle idéer og passer så godt på stedet, og jeg kan se, at de trives. Så det man kan sige er, at det er helt afgørende for min kunst, at den bliver kopieret. Altså det, der er helt formålet med den form for kunst, jeg laver, er, at der er nogen, der skal bruge det, og bruge de metoder og de former og sådan noget, der bliver udviklet, de processer, der bliver udviklet. Det er ret afgørende. Det er bare enormt vigtigt, synes jeg, at man ikke splitter folk i 1000 retninger. Fordi det er så unikt, det der foregår hernede, ikke? Så hvis man kan få en ny plads, hvor der er lidt møbler, der er sådan, så vi kan videreføre sjælen. Еще удар, опять удар, и вот Борис Будкеев, Краснодар, проводит апперкот.